Jeg vil gerne sige velkommen til Jesper, og så velkommen til velkommen til seere, du er velkommen til lyttere. Velkommen til presse, og velkommen til byrådet. Og tillykke med fødselsdagen til Marie Kamp. Men vi starter som vanligt med at synge en sang, og denne gang der fik Irvin jo til opgave at komme med et forslag. Så hvad siger du, Irvin? Nummer 240. Jamen tak for det, så skal jeg lige meddele, at der er afbud fra Søren Elbæk. Der er stadigvæk lidt corona, der fløjer iblandt os. Punkt 1, den hedder spørgetid til byrådet. Og der var ved fremsættelse af dagsordenen ikke modtaget spørgsmål til spørgetid i byrådet, og derfor så haster vi videre til punkt 2, som hedder godkendelse af dagsordenen. Jeg skal spørge, om der er nogen, der har bemærkninger til den udsendte dagsorden. Det lader ikke til at være tilfældet, så den har vi godkendt. Punkt 3, den handler om ansøgning fra VM Tarm og Tarm Skole om tilskud til cykelinitiativ. VM Tarm og Tarm Skole har i fællesskab udarbejdet et cykelprojekt, hvor de anmoder kommunen om at være medfinansierende med et krone til krone tilskud. Projektet går ud på at fremme cyklisme hos børn og unge, og udgangspunktet det er at få flere til at cykle. Tarm Skole har således blandt andet købt cykler til deres elever i overbygningen, og VM Tarm er af transportministeren blevet tildelt årets cykelinitiativpris for at give medarbejderne en økonomisk bonus for at cykle. Det fælles projekt her, det går så ud på, at man i maj morgen vil opfordre elever og ansatte på Tarm Skole til at cykle i skole. Og når morgenen er omme, skal de samlede cykeldage tælle sammen, og for hver cykeldag, der vil VM Tarm donere 20 kroner til skolen. Og for at den her donation den skal udløses, kan udløses, så skal der dog opnås et minimumantal cykeldage. Det er et antal, som man ikke har fastlagt endnu. Projektet det kommer til at løbe samtidig med Cyklistforbundets kampagne Vi cykler på arbejde. VM Tarm skal selvfølgelig deltage i denne kampagne og vil gøre en indsats for at få andre virksomheder i byen til at deltage. Det der tanken her, det er, at de der penge, der bliver doneret til den forbindelse her, de skal bruges til at bygge en rigtig flot og sjov legeplads i skolens skolegård. Denne legeplads, den vil selvfølgelig være offentligt tilgængelig, og eventuelt at bygge en cykel- og mountainbike-bane på overbygningen. Denne bane skal også være offentligt tilgængelig. Og der ansøges om, så frem man gennemfører ovenstående projekt, hvorvidt kommunen så vil give det samme beløb, som VM Tarm donerer, så det var her, vi kom ind i billedet. For at give en idé om tilskud i størrelse, så er det i ansøgningen oplyst, at der i alt er ca. 560 elever og ansatte på Tarm Skole. Der er 19 skoledage i maj måned, så det maksimale beløb det udgør 550 personer gange 19 skoledage gange med 20 kroner, altså 212.800 kroner. Og i ansøgningen er det anført, at det realistisk måske kun er det halve beløb, der skal udbetales. Det er nok tvivl, som man får alle 560 med på den idé her. Og i ansøgningen er der opstillet følgende betragtninger om, hvad kommunen kunne få ud af at gå med i projektet. Det kunne være branding af byen og kommunen. I forvejen der har VM Tarms cykelbonus sat Tarm på landkortet og skabt stor bevågenhed fra f.eks. Transportministeriet, Dansk Industri og andre. Det er det nye projekt, vil helt sikkert skabe endnu mere omtale. Friske og sundere elever og ansatte på skolen og i byen generelt. Mindre trængsel på vejen. Et bidrag til en bedre sundhedstilstand i kommunen. Der er her ifølge en udregning fra Dansk Industri, så er den samfundsøkonomiske sundhedsgevinst ved cykling 3 kroner 55 øre per kilometer. Det er der alligevel en del. En ny og spændende legeplads på Tarm Skole, som er offentligt tilgængelig. Det udvider børns mulighed for fysisk aktivitet og er med til at gøre byen til et attraktivt sted at bo for børn og familier. Og indstillingen det er, at administrationen indstiller, at økonomiudvalget drøfter ansøgningen, og så fremt udvalget ønsker at støtte ansøgningen, indstiller til byrådet, at de bevilger beløbet på maksimalt 213.000 kroner, finansieret af rådighedsbeløbet til gearingspulje til samfinansiering af projekter. Når vi synes, vi kan det, så er det fordi, den pulje, der taler om her, det er jo egentlig ellers en, der er beregnet til projekter, altså anlægsprojekter rundt omkring. Det er noget, der er et projekt, som eksempelvis Række Mølle, der på et tidspunkt søgte ind til den her, for så vidt efterfølgende at kunne søge fonde og for Række Mølles vedkommende også med held. Så det er egentlig til anlæg, men det her det ender så også med at blive til anlæg i det, at det jo i sidste ende handler om at så få bygget den her nye børnehave eller den nye mountainbike-bane. Vi behandlede den her på økonomiudvalgsmødet den 1. januar, og økonomiudvalget anbefalede til byrådet, at ansøgningen imødekommes, og at byrådet bevilger beløbet på maks 213.000 kroner, finansieret af rådighedsbeløb til gearingspulje til samfinansiering af projekter. Og der skal jeg spørge, om der er nogen, der har bemærket det. Det har Christian Andersen. Værsgo, Christian. Ja, tak for det. Jamen, jeg har bare lyst til at nævne, som jeg også gjorde på økonomiudvalget, at
Det er sådan en sag her, der er svært at komme med noget negativt til. Jeg synes virkelig, det er en rigtig, rigtig god og positiv ansøgning. Det her med, at der er samskabelse i det, noget genererer noget andet. Nu er det så virksomheder og kommunen. Det er, i andre sammenhænge er det frivillige og kommunen eller frivillige og virksomheden. Samskabelse, det kommer vi til at kigge mere ind i årene fremover. Jeg synes, det er et rigtig godt projekt. Og så vil jeg da bare sige i forhold, altså som formand for børn og familie, det her med at opmuntre børn til bevægelse, det er jo en del af det, som skolen har som opgave, at der så er virksomheder, der går ind med nogle, kan man sige, forbilledelige voksne, nemlig dem, der arbejder på VM, som har cyklet meget gennem tiden, som går ind og siger, at det vil vi gerne give vores børn også, og så kan de ydermere få penge til en legeplads. Det synes jeg er meget, meget positivt. Og de penge, der skulle have været brugt til den der legeplads, jamen dem kan vi jo så bruge til noget andet i skoleregi. Så jeg synes, det er rigtig dejligt, og vil jo bare varmt anbefale, hvis vi stemmer for det. Jeg ser ikke andre, der har indtegnet sig, så det tager jeg også som udtryk for, at vi kan godkende det her. Det har vi hermed gjort. Og går videre til punkt 4, som hedder til kendegivelse af ekspropriationsvilje til etablering af cykelsti langs Sønder Klitvej mellem Vinterleje og Hegnet. Og den har Ole Knudsen lov at redegøre for. Værsgo, Ole. Du burde være på. Jeps. Permission, de er i fuld gang med at udarbejde et detaljprojekt for den her dobbeltrette cykelsti langs Sønder Klitvej mellem Vinterleje og Hegnet syd for Hvide Sande. Og cykelstien den bliver anlagt på vestsiden af Sønder Klitvej, og derved sammenkomst stierne fra Hvide Sande i nord og Nymindegade i syd. Byrådet de anmodes om at tage stilling til, om der kan indledes ekspropriationsforretning med henblik på at erhverve de nødvendige arealer og rettigheder til etablering af stien i henhold til vejlovens kapitel 10. Stien ligger i berøret ca. 100 lodsejere, så det bliver et par lange dage til de der åstedsforretninger der, hvis ikke det tager en uge. Men det må vi se. Men indstillingen er, at teknik- og miljøudvalget samt økonomiudvalget anbefaler byrådet at træffe en principiel beslutning om vilje til at gennemføre ekspropriationsforretningen med formål at erhverve de nødvendige arealer og rettigheder til etablering af cykelsti langs Sønder Klitvej fra Vinterleje til Hegnet. Og 2. Udpeger et medlem af teknik- og miljøudvalget til at deltage i åstedsforretningen. Og 3. Bemyndiger teknik- og miljøudvalget til at træffe den endelige ekspropriationsbeslutning. Og det her teknik- og miljøudvalget behandlet den 25. januar og indstiller, at undertegnet udpeges til at deltage i åstedsforretningen. Og økonomiudvalget de har behandlet sagen den 1. februar og godkender også, at jeg udpeges til at deltage i åstedsforretningen. Tak for det, Ole Knudsen. Og der er ingen, der har indtegnet sig her, så det tager jeg til udtryk for, at vi godkender punkt 4. Det er det, han har gjort, og springer videre til punkt 5, som handler om cykelsti Skjern Faster fra Kildevej til Grandlyvej. Og her vil jeg også gerne bede Ole om og Ole Knudsen om at redegøre for den. Værsgo, Ole. Tak for det. Det skal jeg prøve at se, om jeg kan. Sagsfremstillingen er en del. Kan jeg lige snakke på familievalget, så forstå. Så nu skal jeg prøve, om jeg har besluttet, for det kan da godt give lidt snak, kunne jeg forestille mig. Teknik- og miljøudvalget de besluttede den 27. april 2021, at der i 2022 skal arbejdes videre med en cykelsti fra Kildevej langs Arndovej via Kældstofkrydset nord af Hvidevej til Grandlyvej. Der er udarbejdet 2 stitracéer, og det stitracé, som teknik- og miljø valgte at gå videre med, det er det, der hedder stitracé 2. Og det er, at vi nede i Kældstofkrydset ikke krydser over nede ved Kældstofkrydset, men fortsætter på nordvestsiden af vejen. Derfor så springer vi lige om til når vi så vælger stitracé 2, så skal vi så tage stilling til, om hvor vi så vil krydse over henne. Og der har vi så valgt at krydse over med det krydsningspunkt, der hedder scenarie A. Og grunden til, at vi ikke lige vælger at krydse over nede i Kældstofkrydset, det er fordi vi vurderede, at den trafik, der nu kommer af cyklister, det kryds, det er jo i forvejen lidt et specielt kryds. Og det er også en af de steder, hvor vi har udpeget til, at der sker en del uheld. Og
i sidste år havde vi også faktisk fra teknik og miljø tænkt på, eller vi havde et forslag med om at gøre en rundkørsel i krydset, men det blev så ikke prioriteret. Derfor så synes vi, at ved at vi trækker krydsningen længere op af Hvidbækvej, så det går nok, at det er en lige strækning, hvor det også som beskrives i sagfremstillingen måske køres stærkere, end der vil gøre ned i Kvælstofkrydset, men der er trods alt gode oversigtsforhold. Og derfor har vi også valgt at lave sådan nogle variable hastighedstavler ved krydsningen, sådan at vi kan, at når der holder cykler, så kan man så sætte farten ned til 70 km i timen eksempelvis. Men der skal jo også ske en krydsning af cyklister, hvis der kommer cykler fra Borgesiden eller fra Kelstervej. Derfor så er det den, der hedder scenario 2, hvor I så kan se, der er tegnet sådan en gul markering ind, sådan at vi leder cyklerne væk fra selve krydset, så de ikke holder nede midt i krydset og skal krydse over, men bliver lidt ned på en lille cykelsti, hvis I så kan se bort fra der, hvor scenario 2, hvor der er et fortsat tracé nordpå. Det bliver så ikke aktuelt, fordi vi har valgt sti tracé 2. Men vi laver sådan, at vi får cyklerne væk fra Kælstrup-krydset af, når vi skal krydse over. Arealerhvervelse. Nu snakkede Christian Andersen lige før om samskabelse, og det lavede vi på det første projekt fra Kildevej og til Skjern, hvor vi havde en lang, lang dialog, som også er beskrevet her, hvor især Bølling Sogneforening var rigtig aktiv og var ude og lave aftaler med lodsejerne. Og det var meget vigtigt for TMU på det tidspunkt, at man var åben omkring de her frivillige aftaler, fordi der var faktisk nogle af de lodsejere, der afgav jorden gratis til projektet. Men som jeg også kan se, så er det jo rigtig fint, at man laver frivillige aftaler, men det er jo bare nogle gange, så er der så nogen, der ønsker at eller ændres på sin holdning til, om det skal være frivilligt ej. Og derfor så tog den her arealerhvervelse bare rigtig, rigtig lang tid. Så derfor så vælger vi at tage den normale måde, hvis man kan sige det sådan, hvor at vi går ud og eksproprierer jorden, som vi lige har talt om i den tidligere sag her. Og I kan også se, at beløbet for at købe det her jord, det beløber sig til 250.000 i det tilfælde her, så det er heller ikke der, at vi sådan kan spare vildt mange penge. Men det var en god historie, at vi kunne få de her lodsejere med frivilligt ved den anden. Men vi vælger at køre med den normale måde i det her projekt her. Ja, jeg tror, hvis det var det, jeg ville sige. Så indstillingen er, at det besluttes, om der skal anvendes stitracé 1 eller 2, og det besluttes, hvilket scenarie der anvendes ved Kvælstofkrydset, at der så frem stitracé 2 anvendes, besluttes, hvilket krydsningspunkt der anvendes på Hvidebækvej, at der tages beslutning om de nødvendige arealerhvervelser i etableringen af projektet, der gennemføres ved ekspropriation i henhold til lov om offentlige veje kapitel 10, og der udpeges et medlem af teknik- og miljøudvalget til at deltage i overfærdsforretningen, og at der sagen videresendes til økonomi- og erhvervsudvalget og byrådet til godkendelse med anmodning om, at teknik- og miljøudvalget bemyndes til at træffe den endelige ekspropriationsbeslutning. Og det har vi i TMU behandlet den 25. januar, og vi indstiller, at vi anvender stitracé 2, og vi anvender scenarie 2 ved Kælstrup-krydset, og at punkt 3, vi anvender scenarie A, og teknik- og miljøudvalget anbefaler derfor så økonomiudvalget og byrådet, at der tages de her beslutninger her. Og det har økonomiudvalget behandlet den 1. februar, og de har sagt OK for, at jeg udpeges til at deltage i overstadsforretningen, og at teknik- og miljø, de bemyndes til at træffe en endelig ekspropriationsbeslutning. Tak. Tak for det, Ole. Og der er nogen, der har indtegnet sig her. Først er det Jakob Erbo. Værsgo, Jakob. Ja, tak. Som Ole han sagde, så er det faktisk et meget trafikfarligt kryds, og der har været sket forskellige ulykker i det kryds. Nu laver man sådan lidt en sjov løsning med nogle forskellige overgange for cyklister. Jeg mener, at man skulle have gået med den mest trafiksikre løsning, nemlig at have lavet en rundkørsel, og så kunne man samtidig have løst det med cyklisterne ved samme lejlighed. Så derfor så kan jeg ikke bakke op om, at det er den model, vi bruger. Tak. Altså, jeg må indrømme, at jeg må meget lige fod med Jakob Agerbo her, men vi talte om det i går også på gruppemødet, og jeg blev sådan overbevist om, hvad der var blevet snakket om i økonomiudvalget og også på TMU. Så
som udgangspunkt, så vil jeg gerne stemme for det, men Ole Nyholm, du nævner det her med, at det bliver måske noget sådan lidt intelligent skiltning. Det fremgår bare ikke i scenarie, sådan som jeg lige læser, det fremgår det ikke i scenarie 2. Der står bare, at hastigheden vil blive sat ned til 70. For mig vil det være afgørende, når nu vi vælger den her, hvad skal man sige, simple løsning, som også er den billigste, det er formentlig derfor, vi gør det, så vil det bare være lidt afgørende for mig, at vi ligesom tager og udfordrer, hvad er der af muligheder for tekniske skiltning, som du nævnte, Ole Nyholm. Det synes jeg ikke, der står i beslutningen, det kunne man godt tænke mig at få med. Jeg tror, jeg kan bekræfte, og ellers må Ole ryste på, han er også meldt på banden, men der er tale om elektroniske skilte. Så jeg tror, der er tale i den indsats, som du selv nævner, og kan se, Ole han nikker. Og så i øvrigt, så har vi selvfølgelig også drøftet den her på vores gruppemøde, og også i økonomiudvalget. Og det er i hvert fald for at vide, når jeg spørger, og det er, at om den løsning her, om den gør det mere sikkert som blød trafikant at færdes på den vej her og færdes af den nye sti, så får jeg at vide, at selvfølgelig er det mere sikkert end det, der er i forvejen. Altså det her, det er jo en kraftig forbedring af de vilkår, der er for de cyklister. Det synes jeg, der er værd lige her med i overvejelsen trods alt. Og så hører jeg øvrigt også, at I kan egentlig også godt selv forstå, det tænker jeg, vi alle sammen prøver at tage lidt i en gang imellem, det der med, at man kommer ud i en rundkørsel, og så kommer der en cyklist, som, altså, det er nødvendigvis, cyklister og rundkørsel, det er nødvendigvis den bedste cocktail. Men med det, så giver jeg ord til Linda Nielsen. Værsgo, Linda. Tak. Jamen, det kan godt være, at du synes, at det er den mest trafiksikre en rundkørsel, men jeg er fuldstændig enig med Jacob Agerbo i det her, og stemmer også imod det. Det skal du bestemt også have lov til at være, Linda. Tak for det. Så er det Ole Nyholm Knudsen. Værsgo, Ole. Ja, jeg prøvede at gøre det så godt, Jesper Lærke, men hvis du kigger på den, der hedder krydsningspunkter ved stitrace 2, så har vi valgt det, der hedder scenarie A, og det er den der inklusiv variabel hastighedstavler. Så vi har valgt den mest trafiksikre løsning, synes jeg. Og jeg må også give borgmesteren lidt ret i, at cyklister og rundkørsel, det er ikke lige altid den mest hensigtsmæssige løsning, men det er da klart, for trafiksikkerheden generelt, altså for biler og lastbiler, så er jeg også sikker på, at en rundkørsel vil være foretræk. I kan lige komme igennem i dag, der er i hvert fald et skilt, der er lagt ned igen derude, så der er der nogen, der har været i gang. Tak for det. Jamen, skal vi skrive til afstemning her? Det er i hvert fald lytter mig til umiddelbart, det er, at Jacob ikke kan gå ind på den indstilling her. Det kan Linda heller ikke. Ja, det er ikke rigtig forstået. Den øvrige del af byrådet, de går ind på den løsning, som der er blevet valgt her. De ser ud, om det er rigtig forstået. Det har vi noteret også. Ja. Og med det, så springer vi videre til punkt 6, som handler om endelig vedtagelse af planforslag for et område til testvindmøller ved Sønderborg, samt forslag til ophævelse af lokalplan nummer 59. Og her vil jeg nok en gang sige værsgo til Ole Knudsen. Formålet med den her dagsorden, det er, at vi kan lave en endelig vedtagelse af et plangrundlag samt meddelelse af projekttilladelse til opstilling af 5 testvindmøller samt 2 målemaster ved Sønderborg. Byrådet, de har den 14. september besluttet at sende forslag til lokalplan 444 og forslag til tillæg nummer 15 samt forslag til ophævelse af lokalplan 59 i offentlig høring i 8 uger. Planforslagene, det skal gøre det muligt at opstille 5 testvindmøller på en højde på 180 meter, 2 målemaster med en højde på op til 130 meter, samt tilhørende teknikbygninger og vejadgange. I dag der står der 19 produktionsvindmøller med en højde på 69 meter i området, og disse nedtages naturligvis for at kunne opsætte de nye her. Planforslagene, de har været fremlagt, som sagt, i offentlig høring fra den 29. september til den 24. november 2021. Og i høringsperioden der er indkommet bemærkninger fra 4 myndigheder og 12 borgere, og ingen af myndighederne de har gjort indsigelse. Der er kommet bemærkninger vedrørende visuel påvirkning, støj, skyggekast, lysafmærkning, værditab og Varde Kommunes formål med vindmølleplanlægning og landskab. Bemærkninger sammen med administrationens svar hertil fremgår det her vedlagte notat, der er i sagsfremstillingen. Det er administrationens vurdering, at de indkommende bemærkninger ikke giver anledning til ændring af planerne. Dog skal indarbejdes et nyt kort i tillæg 15, som viser støjkonsekvenszonen i Varde Kommune. Varde Kommune
har vi haft dialog med igennem hele processen, og mest her til sidst på baggrund af det borgermøde, der var i Sønderborg i efteråret en gang, hvor diskussionen faldt lidt på, hvordan de her grønt puljemidler de skulle fordeles. Der var vi ikke lige helt skarpe på, hvordan vi skulle gøre det, fordi det her projekt ligger jo lige op ad kommunegrænsen ned til Varde. Men det har faktisk lige i dag fået endelig svar på, hvad fordelingen vil blive, fordi selvfølgelig så skal Varde Kommune også have lov til at søge ind, eller de borgere, der bor i Varde Kommune, skal have lov til at søge ind på projektet, hvis de bor inden for 4,5 km, som vi har vedtaget i de her retningslinjer for den her grøn puljemidler. Og det vil sige, at vi har 43,2%, der ligger i areal, der ligger i Ringkøbing Skjern Kommune, og 56,8%, der ligger i Varde. Så det er den måde, at midlerne vil blive fordelt på. Der er lige noget praktik i. De her midler, de kommer fra Energistyrelsen af, og om Energistyrelsen lige kan håndtere, om vi kan sende 43,2 til Ringkøbing Skjern og 56,8 til Varde, det kan godt være, at det bliver lidt vanskeligt, men så skal vi nok sørge for at sende ansøgninger eller sende pengene videre til Varde i hvert fald. Så har der været noget omkring lysafmærkning. Det har været et stort emne også heroppe, hvor når vi har talt Vesterhav Syd, og vi har talt om Kær, så det er også noget, vi ønsker, at ansøgerne, hvis det er muligt, at kan få den her tilladelse og dispensation fra Trafikstyrelsen af til at lave det her, så mener vi også, at altså skal de også tage det her op. Vi har presset det så meget som muligt, det er blevet spurgt om vi kan stille som vilkår, men det kan vi altså ikke, når det nu er en dispensation fra Trafikstyrelsen, det som er afgørende for, at man kan få den her tilladelse. Men det er også ansøgers helt klare ønske, hvis at det er muligt, så vil de også gerne lave det her. Så er de her diverse VE-ordninger, der er en tabel, der viser, hvad forskellen er på den nye VE-ordning og den gamle VE-ordning. Det håber jeg ikke, I kan forstå, ellers så må I spørge. Men ellers så er indstillingen, at administrationen indstiller, at teknik- og miljøudvalget og økonomiudvalget anbefaler byrådet, at ophævelse af lokalplan 59 vedtages endeligt med de ændringer, der fremgår notatet med behandling af bemærkninger, at tillæg nummer 15 og lokalplan 444 vedtages endeligt med de ændringer, der fremgår notatet med behandling af bemærkninger. Notat med behandling af bemærkninger godkendes og anvendes til besvarelse af bemærkninger, og den sammenfattende redegørelse færdiggøres på baggrund af vedtagelsen af lokalplanen. Der udstedes en projekttilladelse og anbefale bygherre, der arbejdes for at etableres rettestyret løsning i forhold til lysafmærkning af vindmøllerne, samt processen for dette i gang sættes snarest muligt. Og det har vi behandlet den 25. januar i Teknik og Miljø, og godkendt det, og det har økonomiudvalget også behandlet den 1. februar, og også godkendt. Tak. Tak for det, Ole. Og det har affødt bemærkninger fra Niels Rasmussen først, og derefter Dan Jørgensen. Tak for det. SF går jo helhjertet ind for den grønne omstilling. Når borgerne er... jeg synes, det medfører lidt latter, det fatter jeg jo ikke. Men det vigtigste er, det er jo, når borgerne er inddraget. Og i Borg har de ventet i rigtig mange år på at få lov til at skifte de 19 små vindmøller ud med nogle større. Men gang på gang på gang er de blevet skubbet bagud, fordi der var altid lige nogle projekter, der skulle lige ind foran. Og hvorfor de skulle det, det har undret SF altid. Hvorfor de skulle vente, når vi har borgernes opbakning til det. Og vi kan også se, at de lever op til også de nye retningslinjer, vi har med, at borgerne får et yderligere afkast ud over VE-midlerne i det regnskab, der er stillet op. Det synes jeg faktisk er meget vigtigt. Jeg ved godt, det er et lille beløb, de har skrevet ind, men der står dog trods alt et minimum, og vi har forventninger om, at det beløb, der tilfalder lokalbefolkningen, er betydeligt større. Jeg har deltaget i flere møder deromme i Borg, hvor der har været en ganske god stemning omkring opstilling og udskiftning af de der vindmøller. Jeg må så sige, at sidste gang jeg var deromme, der var det som om, at stormen
susede ind over der. Der var lige pludselig en del, der syntes, at det var ikke okay. Men nu har de ventet i lang tid, og de har ventet i rigtig lang tid, også på at få lov til at sætte, også før da det hed testmøller. Men nu er det blevet til et testcenter deromme. Og så kan man jo undre sig, nu er der måske noget på vej ude i Lemkær, man ved det ikke, det kan jo nå at blive stemt ned endnu. Men hvorfor Vestas ikke har været mere dialog med de der møllemager om i Borg, om at få det udvidet til måske lidt andet testcenter, end det de får derom. Fordi noget tyder jo på, at det er, og nu siger jeg noget, jeg bliver skoset for efterfølgende af en stor virksomhed, det er jo faktisk færdigtestede møller, der kommer op. Og så ved jeg godt, de siger, jamen, der er altid noget, vi kan teste på det. Og det er jo så også det, vi får tilkendegivet, at de vil nu. Så var der lige omkring de der høringssvar. Miljøstyrelsen har jo indgivet en del betænkelighed omkring fugleliv derude, og det er jo, så længe tipperne eksisterer endnu, så er det jo et stort trækområde for fugle, og de har stillet en hel masse også ganske relevante spørgsmål til det. Det er der så svaret på, dels fra kommunens side, men også fra rådgivende planenergi, som siger, at det kan vi komme om ved på en eller anden måde. Man kan ikke præcis dokumentere det, men det vil være lidt træls, hvis vi, når det begynder at skal sættes op, så finder man ud af, at der er et eller andet, der ikke helt fungerer i forhold til det med fuglene derude, men vi må have tillid til, at det er der styr på. Og det sidste, jeg lige vil sige i den forbindelse, det er, når vi entrerer os med nogle rådgiver, sådan noget, så er det måske ikke altid smart, at vi entrerer os med den samme rådgiver, som dem projektmagerne har derude. Jeg synes, jeg ser lidt for mange sammenhænge imellem planenergi og så både projektmagernes rådgiver og så dem, kommunen forholder sig til. Der burde måske være en eller anden tredje instans ind for, at vi fik lidt mere objektivitet i det. Tak. Tak for det, Niels. I forhold til det, du nævner med udsættelse af sagsbehandlingen hernede i det område her i flere omgange for at vel tilgodese andre projekter, der tror jeg også, at Niels Rasmussen godt er bevidst om, at noget af det her, det handler altså også om, at fra starten af, så var det staten, der var inde og skulle planlægge på det område her. Og det stoppede så på et tidspunkt, så endte det alligevel med at blive en kommunal planlægning. Det har i hvert fald været med til at gøre, at hastigheden på det projekt her, det er blevet forsinket væsentligt i forhold til det oprindelige tiltænkte. Med det så giver jeg ord til Dan Jørgens. Værsgo, Dan. Tak skal du have. Så generelt set så er jeg ikke fortaler for flere vindmøller her i kommunen. Jeg mener, at vi har gjort vores. Men da der her er tale om testmøller, og alle møllerne det er testmøller, så kan jeg kun tilslutte mig det. Jeg håber så, at man som kommune også har, eller tager et ansvar i, hvad der sker med de møller, der bliver pillet ned, således at de ikke ender i en mark et eller andet sted, eller bliver solgt et eller andet sted hen, hvor de så også bare ender i en mark. Det synes jeg, vi har en forpligtelse i. Men jeg tilslutter mig de 5 møller. Tak for det. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan svare her, men det skulle egentlig undre mig, om de møller, de kommer et eller andet sted hen og kommer til at køre videre. Men der kom en melding der fra Erik Viborg lige om lidt. Men Niels Rasmussen, du har meldt dig på banen igen. Værsgo, Niels. Jo, nu hørte jeg i radioen i dag, at I normalt var uenige om det meste, Hans, men det er ikke lige i dag så, men jeg må lige sige, den der problemstilling omkring staten, ja, det er rigtigt, de var inde en overgang, men vi har gang på gang, også i kommunen, skubbet dem efter projekter. Jeg har været i forbindelse med Borgmøllerens rådgiver igen, der har været der igennem rigtig mange år, og han siger, at det har simpelthen været umuligt at komme igen med noget, fordi at der var andre projekter i kommunen, der skulle indføre, og det var et kommunalt anliggende, der var der. Så ja, den kan måske godt skydes lidt med stat, men altså så sent som da vi skulle prioritere Lemkær eller Borgmøllerne, der skulle Lemkær skubbes op foran Borg, så kan man jo glæde sig over, at de lige pludselig er kommet ind foran, og hvorfor er de så det? Jamen er det så fordi, at så har man lukket ned for den testmulighed derude? Er det derfor? Det er bare et spørgsmål. Jeg siger ikke, det er sådan. Det er bare et spørgsmål. Sådan kan man jo stille sig selv et hav af forskellige spørgsmål. Ja. Om, hvorfor nu det, og hvorfor nu dit, og hvorfor dat, og konspirationsteori, jeg ved ikke hvad. Men lad det ligge. Jeg er glad for, at du anerkender i det mindste, at det er den statslige del, det også har været med til at flytte på det her. Men det så giver jeg ord til Erik Viborg. Værsgo, Erik.